så er der ikke lys nu. Det er ikke. Sådan det bare. Antennen også. Ja. Og solskærmen. Og Mr. Junker. Mr. Junker. Vil du stå der ved Gødelsø? Hvad? Vil du stå der ved Gødelsø? Ja, skal jeg da. Jeg skal da se, at du ryger igennem. Nå, nu tæt jeg ikke igennem. Du skal tage det der, hvor der ikke er 4 meter dyb. Er det længere? Ja, bare lige ud her, så er det længe godt. Lige ud? Ja. Nej, jeg går rundt langs kanten, ikke gjort? Jo, selvfølgelig. Du skal ikke købe på midten, der kan du tage ikke på nu. Det er nok lidt der, der går igennem. Lad være med at køre hen på hjørnet, for der er jo nemlig dybt lige der. Hvad er det, Bjørn? Herhen, der bliver en 1,5 meter dybt med det samme. Okay, der kan jeg. Bare drej rundt her. Rundt her? Ja. Er det fedt? Så måske lige bakke lidt tilbage, tror jeg, ellers bliver det for dybt derude. Nu kan jeg rette med baglægen. Du har gået i stiv. Det tror jeg også. Det er nu der. Den flækker den fandme. Det gjorde den sgu. Hold da kæft, den flækker kraftedeme. Nå. Fint. Det duer da. Ja, stiv.